Det her, det bliver hovedindgangen fra Alsundssiden. Det, jeg så står ovenpå her, det er vandreservoiret til bygningens sprinkleranlæg. Vi er nu i stueetagen i det, der bliver det kommende voksenbibliotek. Herinde begynder man virkelig at fornemme rummets størrelse, og vi er også ved at få sat skillevægge op hernede bagved, som bliver ind mod den nye sal. Vi står nu i den øvre del af voksenbiblioteket, og her begynder man også at fornemme rummets størrelse, og hvordan de skrå vinduer går op til loftshøjde og ned igen. Multikulturhuset er tegnet på en måde, så der ikke er en bagside. Det er sådan set lige meget, hvorfor en af facaderne, man går langs med indvendigt i huset, så vil der være en fantastisk udsigt. Vi er nu oppe i kunstskolens atelier, og her fornemmer man virkelig udsigten mod Christian den 10. Bro, slottet, og hvis man så drejer sig rundt, så kommer man til at kigge over mod Alsion, og kører man videre rundt, så vil du få udsynet op langs Alsund. Vi står nu i det, der bliver det tyske bibliotek, og her kan man også se, hvordan at tømmerkonstruktionen er ved at blive færdiggjort og olieret, og man kan også se alle installationerne, som kommer til at fremstå synligt. Man har skåret flere store huller i pakhus, som skal danne en rød streg mellem nybyggeriet og pakhuset. Og der bliver bygget sådan nogle aluminiumskasser rundt om, som er i den nye del, og som også kommer herover i pakhusdelen. Og det gør nærmest, at man føler, at man næsten kan gå udenfor i de her store vinduesrammer. Tømmeret er blevet olieret, så det står i en ensartet farve med en mørk pigment i. Der er blevet skiftet diverse kraftige tømmer ud i det. Der er blevet skiftet søjler ud, og det er egentlig det endelige look, som det får nu. Vi står her ved en af forsatsruderne i det gamle pakhus, og inde på det gamle murværk kan vi se en af graffitierne, som vi har valgt at bevare, og det er jo fordi, at det jo faktisk er det oprindelige murværk, man ser ud igennem forsatsruderne og ud til støbejernsruderne.